Hvor jeg troede, den gad blive gal på mig. Se, der sker ikke noget. Hallo? Okay, nu går vi. Okay. Jeg håber seriøst, der kommer et eller andet, der bare dør her, skal så... Hvad fuck? Kan man det? Sagde nogen op. Jeg kan ikke lide at komme her, jeg kan ikke lide. Du går først. Få den væk! Du går først. Få den væk! Sidste der må køres. Find en skovl! Jeg kan ikke lide at komme. Hvem man? Nu er jeg fået den væk! Hvor? Den er der. Du Ej, hvor er det ulækkert! Få den væk! Hop op! Ja, I ved godt, den bliver, hvis der ikke så kommer der sådan en monster der. Stop! Elias, nej, Noah, hvad laver du? Kommer vi videre. Okay, gyld bløb ud, og så gyld bare hop op på gelænderet. Vi dør alle sammen. Der er nederkom, der er nederkom. Jeg redder jer! Hvor kan du det? Kast fisken på den, kast fisken på den. Ja. Nok op den. Hallo, mand! Gå væk! Ja, gå nu væk! Hallo, mand! Ja, hallo! Hvad vil du? Ja, jeg danser med. Goddag, jeg danser med. Sidste lort! Gå nu væk! Ej! Nu må du have chancen til at løbe. Kæmpe weapon. Spis den, Nora! Hvad laver den med Nora? Det Du skal bare løbe, hvis du bare løber hjem. Ud og red ham. For Nora her. Prøv at vente.